Så se at få meldt jer til, så I kan gå i... Så I kan gå glip af den her slutbøde. Vores næste case competition, den har vi glædet os sindssygt meget til at præsentere. Det bliver Telenor, og vi står her i deres lokaler lige nu og er i gang med at lægge sidste hånd på nogle af de forberedelser, der skal til. Det vi lægger vægt på i dag, det er, hvilke super fede opgaver I kan få lov til at komme ind og hjælpe Telenor med at løse. Jamen, jeg håber, de studerende de kommer ind og sætter deres præg på, hvordan de vil løse den her enormt spændende case, synes vi jo selv, i forhold til en teknisk problemstilling. Så det at kunne komme ind, sætte sit præg på det, i dialog med os selvfølgelig, vil komme med deres egne løsningsforslag til det, det er enormt værdifuldt for os. Så vi håber virkelig, at de omfavner den mulighed, og håber virkelig også, at de får en super god oplevelse ud af det, fordi det er vi sikre på, at vi får. Jeg håber, at de studerende, der deltager i vores case competition, får et indblik i virkeligheden. Væk fra bøgerne, væk fra studiet. De får noget en praksisforståelse af, hvad man arbejder med i en stor forretning som vores. Og så håber vi, at de får en fed oplevelse, som de ikke vil være foruden, og at vi også kan lære noget af dem. For det tror vi kan. Jeg har selv deltaget i en del case competitions, både i gymnasiet og på universitetet. Og det, jeg har fået ud af dem alle sammen, er, at jeg har fået et meget kort og intenst forløb, hvor jeg har fået nogle rigtig gode kontakter til erhvervslivet. Og det er også bare fantastisk fedt at få lov at stå og præsentere det og mærke, at man kan faktisk anvende den viden, man har brugt så lang tid på at tilegne sig til et eller andet konkret. Og så har det også til studiet givet mig en enorm fordel, fordi jeg får noget erfaring og får noget viden udefra, som jeg kan gå tilbage i mit eget projekt og anvende. Vi har valgt case competition-formatet, fordi vi kan se, at det er faktisk noget af det, der giver allerhøjst værdi, både for os, men især også for de studerende. Det er virkelig den her dialog mellem os og dem, der er enormt afgørende. Og vi vil gerne høre alle deres gode input, så vi også kan blive klogere, fordi det tror vi kan. Studerende, de er fremtiden. Drop modellerne. Gå ind og anvend den viden, man har, og find på et eller andet fuldstændig vildt, og så præsentere det. De er ikke interesserede i at se et Gantt-skema eller et eller andet økonomisystem. De vil rigtig gerne se en eller anden vild idé, du har fået, fordi du har noget unik viden. Jeg tror, jeg har et halvt studie, jeg skal have orienteret om, at der er en case competition. Jeg ved, at der er mange, der synes, det er super fedt at deltage, så der skal jeg helt klart tilbage og give besked. Ja, så tag en ven under armen eller tre, tilmeld jer som et hold eller alene, eller så finder vi i hvert fald nogen til jer, som vi vil få en sindssygt fed dag med. Det bliver vi i hvert fald helt sikre på.